Velkommen til Produktion med Pelsat. Serien, hvor du kan blive en lige så god producer som DJ Khaled på kun 3 måneder og 2 dage. I dag skal vi gå igennem kæmpe hittet La Mostaza med kunstneren Kian, den folkekære Kian, vi alle sammen kender. Jeg vil vise jer lidt omkring alle de hemmeligheder, der er i det her track, alle de vanvittige teknikker, jeg har brugt, og præcis hvordan jeg har kopieret alt fra sangen Langsom, der er lavet af ham der Jilly, som der også laver sådan noget musik. Det første, jeg gjorde, det var, at jeg lyttede til Jilly, og så jeg, at han havde en guitar. Og så gik jeg selv ind og fandt en guitar på min computer. Fordi, som I så i den tidligere video, hvis I ikke har set, sådan laver Jilly alle sine sange, eller hørt La Mostaza, så gå ned i beskrivelsen og find dem. Jeg gik simpelthen ind, og så fandt jeg en guitar, og den lyder sådan her. Og jeg valgte så at putte nogle effekter på den, fordi den lyder lidt kedelig, det kan vi vist godt blive enige om. Så jeg valgte at putte sådan noget, der hedder chorus på, så det lyder lidt som rumskib. Og det kan Jilly også godt lide, for Jilly han er faktisk fra rummet. Og så putte jeg også sådan noget reverb her på, fordi så lyder det også lidt mere som om det kommer fra rummet. Og så putte jeg også lige nogle andre små ting på, der gør sådan, at det lyder lidt federe. Og så kan I godt allerede mærke, hvor det her det fører hen. Og så putte jeg også sådan en lille kor stemme på her, fordi det har Jilly også i Langsom. Ud af det, så kan Jilly faktisk ret godt lide kor. Der er også de her to andre kor-ting, jeg også bruger i sangen. I kan også høre, det lyder som om, at de kommer ud fra rummet og kalder på os. Og de her fire elementer, det er sådan set det, der udgør... Det er sådan set det, der udgør hele første vers. Nu går vi videre til broen, som der ligesom skal bygge op til omkvædet. Og her introducerer jeg for det første en bas. Den er meget simpel. Den er faktisk præcis ligesom den er i Jillys sang. Så tager man sådan nogle små Johnny'er her, sådan nogle små afrikanerbørn, der slår på trommer. Og de her trommer, de skal ikke være særlig vilde. De skal være sådan rimelig lette og sådan lidt. De skal bare fifle lidt, som sagt. Der skal ikke ske for meget her, fordi at vi bygger op til omkvædet, hvor der så skal ske en masse, tænker man. Men det hemmeligheden er, at der faktisk ikke sker særlig meget omkvædet. Fordi det er præcis de samme elementer indtil videre. Det eneste, vi tilføjer, det er en stor tromme. En masse hi-hatte. Og så tilføjer vi nogle lille trommer. Og ellers er det præcis det samme. Udover der kommer sådan en lille, hvis I hører sådan noget trap musik, så kender I måske den her lyd. Det er det, man kalder en 808. Og en 808, det er meget populært for tiden, så det skal vi selvfølgelig også have med. Så det kommer til at afslutte bassen, for eksempel, så lyder det sådan her. Det lyder også fjollet, men nu er der faktisk kun et element tilbage i sangen. Og det er melodien fra Rockstar, introen. Den stjal jeg bare lige, fordi jeg synes, det lød fedt sammen med det. Og så spillede jeg den på fløjte i stedet for, fordi jeg kan faktisk spille fløjte i virkeligheden, hvis du skulle spørge for nogen. Det kan Jilly også forresten. Og det er sådan set hele beatet, udover at der så også er nogle små sådan nogle crashes og whooshes og sådan noget, der lyder sådan her. Og det er ligesom bare med til at give mere energi, når omkvædet rammer, så det lyder sådan her. Nu har vi så hørt beatet og alt det, der har været med i beatet. Nu skal vi have Williams smukke vokaler på. Og det første, jeg vil gøre, det er lige at afspille dem uden nogen effekter på. Her kommer Williams smukke vokaler uden nogen som helst effekter på. Det lyder sådan her. De unge ude på blokken, det siger bang bang. De unge ude i byen, det siger gang gang. Gilly og Kian, ja, det er det samme sam. Ja, det er det samme sam. Det kan vi vist godt blive enige om. Det lyder rimelig fucking ringe. Så derfor så gør man det. Det skal jeg lige se et lille smart trick herovre. Man tager sådan noget, der hedder autotune. I har måske hørt om det i radioen. Og der er mange, der siger, at man skal passe på med at putte for meget på, fordi det lyder mærkeligt, man lyder som robot. Men hemmeligheden er, at man skal bare putte så meget på, som overhovedet muligt. Se, jeg har taget den ind på max her. Og så lyder det sådan her. De unge ude på blokken, det siger bang bang. De unge ude i byen, det siger gang gang. I kan godt høre, det lyder lidt federe. Og så putter man bare lige nogle flere effekter på, noget compression, nogle equalizers. Og så putter man selvfølgelig al sin reverb på, og sin delay, og så lyder det sådan her. De unge ude på blokken, det siger bang bang. De unge ude i byen, det siger gang gang. Så ud af det, så har William også været så sød at optage sin vokal flere gange. Her synger han det hele bare lidt dybere, en oktav dybere. De unge ude på blokken, det siger bang bang. De unge ude i byen, det siger gang gang. Og her synger han præcis det samme. De unge ude på blokken, det siger bang bang. De unge ude i byen, det siger gang gang. Og de her ekstra kor ting, kan man kalde dem, dem tager man bare og skubber helt ud til siderne. Man paner dem ud til siderne, det kan se, jeg har gjort herovre. Den her, den er kun i højre.
øre, og den her er kun i venstre øre. Og det giver sådan en større effekt til det hele, så alle vokalerne sammen kommer til at lyde sådan her. De unge ude på blokken, det siger bang bang. De unge ude i byen, det siger gang gang. Gilly og Kian, ja, det er det samme samt. Så kan I godt høre, så lyder det rimelig meget federe. Det har vi sådan set gjort ved alle vokalerne, det der med at optage dem flere gange og lægge oven i hinanden, det har vi gjort med stort set alle vokalerne i hele sangen, udover i verset, hvor William rapper. Og ved I hvad? Det var faktisk hemmeligheden til at lave et beat ligesom Chili og optage vokaler, så man lyder ligesom Chili og putte en masse autotune på. Hvis I i fremtiden sidder derude og tænker, jeg kunne egentlig godt tænke mig, at du var lidt mere detaljeret, når du lavede de her videoer, så kan det være, at vi måske laver nogle sådan tutorials lidt mere forbundet, hvor vi ligesom viser, hvordan man laver musik, hvis man ikke fatter noget som helst. Ligesom vi heller ikke gjorde engang. Hvis I er interesseret i det, så kan I bare skrive en kommentar og subscribe og skyde jeres mor. Og så ud af det, så vil jeg bare også lige spørge, hvis der var nogen derude, der sidder og godt kunne tænke sig at blive rapper, ligesom Sai og William, så kunne det være, at vi også lægger nogle beats ud, som I bare kan bruge til jeres lille SoundCloud, hvor I nok kommer til at lyde ganske forfærdeligt. Det var bare et lille tilbud fra Geo her. Jeg håber, I tager imod det. Så lav efter en kommentar, hvis I mangler beats, fordi så har vi nogle på lager, som vi ikke skal bruge til en skid. Ja, vi ses næste gang i produktion med Pelsat. Hvor jeg vil vise, hvordan jeg producerede hele Justin Biebers femte album.